Tak for det. Jeg hedder Christina, og jeg er marketingchef her hos Logos Consult. Og i dag der skal vi kigge på en løsning i forhold til rejseafregning til Business Central. Derfor har jeg Lotte med fra Continia, fordi at Lotte hun er simpelthen ekspert ind i den her løsning, der hedder Expense Management, som går ind og hjælper jer i forhold til at håndtere rejseafregning, diæter og kørsel i Business Central-programmet, for simpelthen at gøre det arbejde nemmere med det administrative i det. Vi har sat en lille time af til vores webinar i dag, og jeg har også sat en optagelse i gang, og den kommer jeg selvfølgelig til at sende til jer senere, så har I jo mulighed for lige at dele den med kollegaer, hvis det er det, I har brug for, og vise lidt nærmere omkring løsningen. Lotte har forberedt en masse, hvor hun kommer til at demonstrere løsningen, så I kan se helt konkret, hvordan den så også virker i Business Central. Kommer I til at have nogle spørgsmål til noget af det, I bliver præsenteret for, så skriv det meget gerne i chatten, så samler vi lige op efter demonstrationen med de spørgsmål, I nu kan have. For lige at give jer lidt et indblik i, hvem er Logos Consult og hvem er Continia, så har jeg lige taget et par slides med her. Hos Logos Consult, der er vi eksperter i ERP-løsninger. Vi har været i branchen i mange år, og det er det, vi leverer, det er Dynamics 365 Business Central løsninger. Vi har kunder i hele landet, vi har også nogle med lidt afdelinger udenlands, og vi ligger i Vejle, og i Allerød, der har vi afdelinger. Jeg sidder selv i vores afdeling i Vejle. Vi har konsulenter, og vi har udviklere. Og mange af os har faktisk været i branchen igennem flere år, været ansat hos Logos Consult igennem flere år, 10 år eller mere. Så vi er en del medarbejdere, der sidder med en tung faglig viden omkring Business Central-programmet. Vores ekspertise det er ind i at levere programmet, få det op at køre hos jer. Start med at hjælpe jer med at kigge ind i nogle workshops. Hvad skal fokus være i forhold til programmet? Hvad skal det understøtte? Skal vi kigge ind i at få digitaliseret nogle arbejdsprocesser, få effektiviseret nogle processer. Så der starter vi ligesom op og i gang der, og hjælper med at få det op at køre, og selvfølgelig også i forhold til løbende support og vedligehold af programmet. Vi leverer også support i forhold til Continia til de af jer, der har Continia-løsninger, så er det også der, vi går ind og hjælper med opsætning og support på det. Continia startede tilbage i 92 med at udvikle tillægsløsninger til, ja, det må hedde Navision dengang, og er bestemt en virksomhed, der har vækstet markant siden. Continia er international i dag og har kontorer i hele verden. Og der er efterhånden over 18.000 Business Central installationer, der faktisk anvender en Continia-løsning eller flere inde i deres Business Central-løsning. Og det, der er særligt smart i forhold til Continia, det er selvfølgelig nummer 1, de har et tæt samarbejde med Microsoft i forhold til at få leveret, så det matcher op ind til Business Central og i forhold til kommende opdateringer der. Men det er også det her med, at Continias løsninger, de er built inside Business Central, så I sidder og arbejder inde i Business Central-programmet. Så har jeg lige nævnt til sidst nogle af Continias andre løsninger, og det kan være nogle af jer allerede kender dem og anvender dem i dag, men der er den løsning, der hedder Collection Management, så er der Document Capture, Document Output og Payment Management. Jeg ved også særligt, Document Output og Payment Management er nogle løsninger, mange af vores kunder også anvender i forhold til dokumenthåndtering og betalinger i forhold til banken. Godt. Det var lige for at ridse lidt op omkring Logos Consult og Continia, men jeg synes, at vi skal give ordet videre til Lotte, så I simpelthen kan få set, hvordan den her løsning den fungerer i Business Central. Så skal vi lige have din mikrofon på, Lotte, og lige have den aktiveret en gang. Godt. Det jeg egentlig ville sige med det var, at den baggrund jeg har, inden jeg startede hos Continia, er, at jeg har siddet og arbejdet med NAV. Jeg har arbejdet som økonomichef og konsulent. Så jeg synes, det der er det spændende i den her rolle, jeg har her, det er, at jeg prøver at tage de briller på, når jeg sidder og kigger på løsningen, fordi jeg giver også input til vores udviklingsteam, og sikre, at vi hele tiden laver en løsning, der
afspejler jeres behov ude i virksomhederne. Skal jeg se, om jeg kan få lov til at komme videre her. Ja, Christina har jo allerede fortalt lidt om Continia, men det jeg bare lige vil tilføje, det er, at vores løsninger, dem vi laver, det er, at vi prøver at hjælpe jer med at automatisere processerne i jeres virksomheder. Og vi vil gerne sikre, at løsningerne er intuitive og brugervenlige, så vi ikke sidder og tænker, at det her det ser super smart ud og fungerer super smart. Men det er måske ikke sådan, det er i virkeligheden i jeres dagligdag. Så vil vi gerne reducere 90% af jeres manuelle opgaver. Og det håber jeg, I kan se, når nu jeg går løsningen igennem. Og så har vi kunnet konstatere også, at det giver et hurtigt investeringsafkast i forhold til specielt de timer, der bliver brugt på at sidde og håndtere det her manuelt. Vi har mere end 18.000 kunder på vores løsninger, og specifikt på Expense Management løsningen, der tror jeg, vi er op på langt over 80.000 brugere i løsningen. Så hvorfor skulle I vælge Expense Management? Jamen, den traditionelle måde, det er jo det her med, at man opretter udgifterne manuelt, enten via et Excel-ark, man har fået fra medarbejderne, og kvitterierne bliver indsamlet, og måske ligger de i skrivebordsskuffen eller i tasken hos medarbejderne. Så der er en masse manuelt i den traditionelle måde at håndtere udgifter på. Og det gør jo også, at det er svært at vide lige præcis, hvor i flowet er de her dokumenter, hvor langt er de nået, ligger de hos godkenderen, eller ligger de stadigvæk hos medarbejderen. Så det vi gerne vil gøre med den her løsning, det er, at det skal blive nemmere at få det fulde overblik hele tiden. Ikke bare i slutningen af måneden, hvor I skal sidde og lave afstemningerne, eventuelt i forhold til firmakreditkortet, men simpelthen hele tiden kan se inde i Business Central, hvordan de forskellige dokumenter, hvilken status de har, og hvor de er i flowet. Så det hvis vi kan sige, der er ligesom 3 punkter i hvorfor vi synes, at Expense Management er en god løsning til at hjælpe jer, det er, at det automatiserer jeres processer, det giver et overblik løbende, og at det er bygget ind i Business Central, som Christina også nævnte. Og det vil sige, at alle jeres opsætninger, det er dem, vi kobler ind i med den her løsning. Så I skal ikke sidde og oprette noget specifikt til den her løsning. Den bruger det, som I allerede har sat op i jeres Business Central. Så medarbejderen kan oprette og indsende, uafhængig af hvor de sidder henne. Om de er ude at køre, så kan de gøre det på mobilen, eller de kan gøre det på deres computer. Og det gør også, at det er nemt for dem også at overskue, hvad for nogle udgifter de har fået sendt ind. Og de vil så også automatisk få nogle påmindelser, hvis der ligger nogen, der skal håndteres. Det kunne være firmakreditkort. Så er der overblik over omkostningerne løbende. Det er jo inde i Business Central, og det er jer, som sidder og arbejder derinde. Så på den måde vil I kunne spare tid og penge og få et overblik over medarbejdernes forbrug i realtid. Og igen, ja, I vil også kunne se de dokumenter, som medarbejderen er i gang med at oprette, og ikke er blevet sendt videre endnu. Så er der den sidste del med, at det er bygget ind i Business Central, og det vil sige, hvis I kører dimensioner, jamen så kobler vi ind i dem også med den her løsning, så vi kan få alle de informationer med, som I ønsker i forhold til udgiftshåndteringen. Og I kan selv sætte op i forhold til jeres processer, så løbende, hvis jeres processer ændrer sig, så kan I gå ind og ændre det inde i opsætningen, uden at der er nogen, der skal ind og kode det.
Og så mener vi selv, at det er i hvert fald det, vi stiler på, at det skal være nemt for økonomiteamet at både lære og bruge løsningen, og også anvende det i dagligdagen. Igen bare lige kort omkring de 3 brugere eller 3 roller, som er involveret i processen. Det er jo udgiftsbrugeren, medarbejderen. Der skal det være hurtigt og nemt for dem at registrere. Og med autoudfyldning, altså den scanner i dag kvitteringerne, jamen så er der en masse felter, som bliver udfyldt ud fra det. Det sikrer både, at medarbejderne ikke skal taste manuelt, men også at der ikke bliver nogen tastefejl. Godkenderen har det store overblik over alle de dokumenter, der venter på godkendelse, og al den information, godkenderen har brug for. Som bogholder eller administrator, der er der ikke flere skjulte omkostninger, fordi alle de her omkostninger vil vise sig løbende dag for dag, når de kommer ind fra medarbejderne. Så hvad er værdien for jer som finansteam? Det er at sikre, at det bliver bogført korrekt, at godkendelsesflowet det er sat op på forhånd, så det kører helt automatisk, og I kan tilpasse uden kode. Og det, der også er vigtigt her, det er at nævne i forhold til den nye bogføringslov i Danmark, det er, at der ikke er nogen løse papirer. Alt bliver koblet på udgiften og følger i hele flowet og kan altid findes efterfølgende inde i Business Central. Derudover så har I mulighed for at kunne integrere firmakreditkort. Og det vil sige, at i stedet for at sidde og håndtere det her i slutningen af måneden, jamen så kan de her transaktioner komme ind løbende. Og det vil jeg vise jer om lidt, når jeg går ind i løsningen, at når de kommer ind løbende, så bliver der automatisk dannet en udgift på baggrund af den information, der er på firmakreditkortet. Og det vil sige, at det bliver håndteret løbende hver dag, når der kommer noget ind, så ikke I skal sidde og presse på med at få alt det her håndteret i slutningen af måneden, så I kan få stemt firmakreditkorten af og lave bankkontoafstemninger. Expense-brugeren, bare lige for at ridse op arkitekturen. Expense-brugeren behøver ikke nogen Business Central licens. Så uagtet hvor mange Business Central licenser I har, så kan I oprette lige så mange expense-brugere, som I ønsker. Og expense-brugeren kan indsende via enten mobilappen, som de downloader på deres telefon, eller en expense-portal, som er en browserudgave. Så lidt efter hvad humør de er i, de kan faktisk vælge at gøre begge dele, så kan de her benyttes. Ja, i forhold til finans, der kræver det en BC-licens. Og det også lige i forhold til transaktionerne, så som jeg nævnte før, så bliver de udgifterne oprettet automatisk ud fra kreditkorttransaktionerne, der kommer ind på daglig basis. I løsningen i den, der hedder Essential-pakken, altså det vil sige lidt afhængig af, hvad I vælger at bruge i løsningen, hvad I har behov for, jamen der, hvis I kun vælger at bruge udgifter, så er der noget inkluderet, som hedder købskontrakter. Det findes både til Expense Management og til Document Capture. Og det kommer jeg også lige til at vise kort, hvad er fordelene ved det i Expense Management. Og her er lidt et flow omkring købskontraktflowet. Så udgiften kommer ind, og den bliver oprettet en kontrakt, og så bliver den kørt til gennemsyn hos den, der nu er ansvarlig for kontrakten. Og så registrerer den udgiften og kan autogodkende udgiften. Godkendelse, det kræver som minimum en team member licens, og man kan godkende enten inde i Business Central
hvis godkenderen har adgang der, eller inde på en godkendelsesportal, som bliver delt mellem Expense Management og Document Capture. Så sidder man og godkender både udgifter og fakturer, jamen så kan man gøre det samme sted. Og det er alle typer af dokumenter, som kan godkendes den vej igennem. Expense-brugeren prøver vi at hjælpe så meget, som vi overhovedet kan. Fordi vi ved godt, at expense-brugeren gerne vil have det her klaret så hurtigt som muligt. Så vi prøver at hjælpe dem til, at de ikke skal sidde og bruge søndag formiddag på at sidde og lave alle deres udgifter, men at de simpelthen kan gøre det løbende. Og der bliver kvitteringen, den bliver scannet, så der er noget information fra kvitteringen, som bliver afløftet. For eksempel beløb, valuta, dokumentdato og beskrivelsen. Så er der noget autoudfyldelse på kvitteringerne også, eller på udgifterne, og det vil sige, at har jeg brugt, eller har jeg købt noget det samme sted fra, og jeg har brugt den samme udgiftstype, jamen så vil den komme og foreslå det. Hvis der er forskellige udgiftstyper, så vil den ikke udfylde noget, for det synes vi er lidt farligt, at den bare kommer og foreslår noget, hvis ikke vi kan se, at der er et mønster i det. Inde på appen, der kan medarbejderen oprette alle typer af dokumenter, vedhæfte kvitteringer, og de kan se status inde i mobilappen. En anden ting, som er en fordel ved appen her, det er, at de kan oprette udgifter fra andre apps. Det vil sige, har de deres e-mail på deres mobilapp, jamen så kan de gå ind og åbne et dokument inde i den mail og dele det med Expense Management, og så kan de oprette udgiften på den måde, og dokumentet, om det nu er en faktura, så vil den blive vedhæftet udgiften. Ja, nu kommer vi lidt ind på, hvad det er, der bliver scannet, når nu at kvitteringen bliver lagt ind på udgiften. Det er beløb og valuta, dokumentdato, betalingstype, en forhandler, og den bliver lagt i beskrivelsen. Differentieret moms, hvis man bruger differentieret moms, så vil den også kunne afløfte det. Og så har vi også forberedt til ESG. Det vil sige, at der er nogle udgiftstyper, som åbner nogle ekstra felter og aflæser information fra kvitteringen. Jeg vil lige nævne kort også, at vi har noget, der hedder Secure Archive, og det vil sige, at den både logger, hvad der er sket i processen, men den gemmer også selve dokumentationen, det vil sige, at den er beskyttet fra modtagelse til arkiv. Så det har man også mulighed for at slå til. Der er en lille oversigt over, hvilke ting, der bliver logget. Men jeg tænker, at jeg også lige deler denne her præsentation med Christina, og så kan hun eventuelt tilføje den, når hun sender en mail ud til jer efterfølgende. Så har I al informationen her også. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil hoppe ind i løsningen nu, og vise jer, hvordan flowet er. Fordi tiden løber, og der er rigtig mange ting, jeg gerne vil vise jer. Så jeg prøver at vise, ligesom give overblikket over løsningen, og hvordan flowet fungerer. Når man har installeret Expense Management, jamen så ligger der et rollecenter inde i Business Central, og det er der, man har det fulde overblik over alle dokumenter, der er i Flow. Og alt efter hvad I har slået til, og I ønsker at bruge i løsningen, så er det det, der bliver vist her. Så hvis I for eksempel vælger ikke at bruge diater, så vil det ikke blive vist her, og det vil heller ikke blive vist for medarbejderen.
Så det afspejler sig i hele løsningen på alle niveauer. Og nu er jeg gået ind og kigger på de forskellige typer her. Så er der jo udgifter, og der er nogle banktransaktioner her, som er kommet ind fra banken, som venter på at blive behandlet. Det her, det er kun første gang, at jeg skal håndtere dem her. Så herinde kan jeg se al den information på det kreditkort, som Crystal Poulsen har brugt. Og det er den information, der bliver brugt til at danne udgifter bag. Det jeg lige vil vise, inden jeg lige knytter det her kort til brugeren, som man kun gør én gang, det er, at jeg lige vil prøve at vise. I kan se, der ligger nogle transaktioner herinde, og der er blandt andet en, som hedder Apple Green Hills. Og hvis nu jeg lige går ud og kigger på mine udgifter, så er det nemlig sådan, at medarbejderen kan indsende udgiften med det samme, når de har brugt deres kreditkort. Men fordi de vælger den betalingstype, der hedder Mastercard i det her tilfælde, for det er det, der er knyttet til Crystal Poulsen, jamen så vil der stå hernede, at udgiften skal matches med en kreditkorttransaktion. Så den vil blive sendt ind til Business Central og venter på, at transaktionen kommer ind, og så bliver de her to koblet sammen og bliver sendt videre i godkendelsesflow. Så det vil sige, at medarbejderen kan håndtere de her kreditkorttransaktioner på præcis den måde, der lige nu, i hvilket humør de er i, om de vil oprette det med det samme, eller de vil vente på, at systemet opretter udgiften automatisk. Så hvis jeg lige hopper tilbage her, så går jeg lige ind her, og så knytter jeg kortet til brugeren, og det er jo så expense-brugeren, som er oprettet inde i løsningen. Og som sagt, det er kun allerførste gang, at transaktionerne eller en medarbejder har fået et kreditkort, som de er begyndt at bruge, at den her kobling skal laves. Fremover, så vil de bare komme ind automatisk, blive koblet på Crystal Poulsen, og der bliver dannet udgifter automatisk. Så nu kobler jeg lige den her. Og I kan se, at man kan vælge at bruge forskellige betalingstyper. Den, der hedder kontant eller privatkort, den ligger som standard, og så kan man oprette forskellige betalingstyper, alt efter hvilke kort, som jeres medarbejdere anvender. Godt, så skal jeg lige herinde igen. Og så kan I se nu her, den her Apple Green, den afventer nu godkendelse. Så den er blevet koblet sammen med denne her kreditkorttransaktion, og det kan I se herover ved, at der står match med banktransaktionen. Så nu er den sendt videre i flow til godkendelse. De andre, de ligger og venter på, at medarbejderen skal afslutte. De her, nogle af dem er nogle, der er dannet fra kreditkorttransaktionen. Det kan vi se på dem, de her hakker, der er her. Og en er en medarbejderen selv er i gang med at færdiggøre. Inden jeg lige hopper ud i appen og viser jer, hvad medarbejderen, deres flow derudefra, så vil jeg gerne lige vise jer hele baggrunden for udgiftshåndteringen og bogføringen. Fordi herinde kan I oprette de udgiftstyper, som giver mening for jeres virksomhed. Det her det er bare et eksempel. Og inde bagved hver enkelt udgiftstype, der ligger der en opsætning på, hvordan det skal bogføres. Så når medarbejderen har valgt udgiftstypen, så bliver det bogført på denne her konto. Hvis I ønsker at bogføre det på forskellige konti, alt efter en medarbejder eller en medarbejdergruppe, så opretter I ekstra linjer, og så vil den, når den medarbejder indsender udgifter, så vil det blive bogført på en anden måde, end den, der står heroppe i den øverste linje. I forhold til moms, jamen så afløfter den automatisk den moms, der er sat op på finanskontoen. Hvis I ønsker, at det skal håndteres på en anden måde, så kan I gå ind her og sætte op,
at lige i det her tilfælde med denne her udgift, der skal det håndteres på en anden måde. Så det, der står herinde, er det, der styrer bogføringen. I forhold til vedhæftning af kvitteringer, så har I mulighed for at kan vælge, om det er anbefalet, eller obligatorisk, eller valgfrit. Og der kan jo være nogle udgifter, hvor I siger, vi vil faktisk gerne undgå, at medarbejderen sender noget ind uden en kvittering, så vi sætter den til obligatorisk. Det vil sige, at de kan ikke sende udgiften ind, uden at der er en vedhæftning af en kvittering eller en faktura. Så det kan I selv sætte op, alt efter hvilket flow I ønsker at køre. I har også mulighed for at oprette udgiftstyper, som ikke er nogen medarbejderne kan vælge. Det er nogen, I bruger inde i Business Central i økonomiafdelingen. Så den vil de ikke kunne bruge. Så er der en her, der hedder deltager påkrævet. Og det vil sige, at når gør lige sådan her, så ikke den står forvirret. Fortæring med gæster. Jamen, der vil vi gerne have, at medarbejderen angiver, hvem er det, de har været ude og have den her middag med. Så der vil der vise sig et nyt felt, som de skal udfylde. Og det skal jeg nok prøve at vise, når vi hopper over til mobilappen. I har også mulighed for at kan sætte nogle virksomhedsregler op. Og jeg har for eksempel på fortæringen har jeg sat et eksempel op. Det I kan gøre inde på virksomhedsreglerne, det er, at I kan sige, jamen, vil I gerne have, at der er noget, der skal godkendes automatisk, så slipper godkenderen for at skulle godkende en masse små udgifter, jamen så kan I sætte den til, at den godkender automatisk op til 100 kroner. I kan også sætte op, at der kun bliver refunderet op til et vist beløb. Det kan være, at I har en eller anden. Det kunne faktisk også godt være på fortæring, hvor I siger, at vi betaler 100 kroner. Resten er for medarbejderens egen regning, og så vil den splitte udgiften op, så det kun er de 100 kroner, de får refunderet, og resten får de ikke refunderet. Er det på firmakreditkort, så vil det blive bogført på kreditor eller medarbejder, som er sat op på expensebrugeren, og så skylder de firmaet de penge. I kan også sætte nogle advarsler op, hvis der er over en vis grænse, og det er altså kun noget, som bliver vist inde i Business Central, den her advarselskommentar. Vi arbejder faktisk på, at nogle af de her ting, de her virksomhedsregler, at de også skal kunne vises for medarbejdere. Men lige som det er i dag, så er det primært inde i Business Central. Godt. Det tror jeg var det, jeg gerne vil sige her. Ja. Godt, jeg hopper lige ud til forsiden igen. Inden vi hopper ind i mobilappen, så vil jeg også godt lige vise de felter, som er synlige for medarbejderne, når de skal indrapportere deres udgifter og kørsler og diæter eller afregninger. Der er selvfølgelig nogle standardfelter herinde, som er påkrævet, fordi det er noget, der er vigtigt i forhold til registreringen. Men herinde kan I lægge jeres egne felter på. Så det vil sige, at I vil kunne gå ind og, nu skal jeg lige ind og redigere her, så vil I kunne for eksempel lægge sådan noget som job på. Og I vil kunne lægge så vil den blive vist for medarbejderen, og I kan så sætte her på, om det er påkrævet, eller det bare er en mulighed for dem, at de skal udfylde det her. I kan også se her, at der er nogle felter, der er skjult som standard, og det er fordi, man har mulighed for at lave nogle feltafhængigheder herinde, så man ikke viser alle de her
felter for medarbejderen, for at gøre det nemt for dem, jamen så kommer de kun frem i nogle givne tilfælde. Og dem kan I også selv sætte op herinde under feltafhængigheden. Så kan I gå ind og sige, der ligger for eksempel den her med fortæring med gæster, at den skal, der er et nyt felt, der hedder deltager, som viser sig, og det viser sig kun, når de bruger den her expense-type. Så der er rig mulighed for at kan lægge en masse forskellige afhængigheder op herinde, så I sikrer, at I får al den information, som er vigtig for jer, for at kunne få det bogført rigtigt og med al information. Hvis I bruger kørsel og diæter, så er det noget, som alle satserne de bliver lagt op herinde i Business Central. Så der bliver lagt op, hvor meget de kan få op til de her 20.000, og hvor meget de skal have i sats per kilometer over 20.000. Så det styrer løsningen selv. Det beregner den på hver enkelt medarbejder. Og med kørsel, jamen der kan I sætte det til, at det enten bliver udbetalt direkte til medarbejderen, eller via lønnen. Og ja, i Danmark er det jo kutyme, at det bliver udbetalt via lønnen. Det samme med diæter, der kan I også sætte satserne op herinde og udbetale det via lønnen. Det vil sige, at I kan sætte det til, at der ikke bliver bogført noget inde i Business Central, og at det hele så bliver udbetalt via lønnen. Og det kan jeg faktisk lige vise på denne her. Fordi det er en opsætning, I sætter op herinde på standardbrugeropsætningen. Der vælger I, hvordan de enkelte dokumenter skal håndteres. Der kan I så også sætte nogle standard køretøjskoder eller diætgruppekoder, hvis I ønsker det. Godt. Jeg vil lige hoppe over i appen nu. Den skal lige varmes op. Sådan. Inde i appen, den downloader de på deres telefon, og så logger de ind med deres e-mailadresse. Når nu de er oprettet inde i Business Central, så får de en velkomst-e-mail, hvor der står, at de skal aktivere deres bruger. Og så kan de enten logge ind med et password, eller de kan bruge Microsoft 365 login til at logge ind på appen. Og herinde, der vil de se det, der nu at I har valgt at bruge i løsningen. Så igen, ligesom inde på rollecenteret, hvis I ikke bruger kørsel eller diæt, jamen så vil det ikke vise sig for medarbejderen. De her knapper herude har de mulighed for at kan oprette skabeloner på udgifter eller kørsler, diæter og afregninger. Afregning er en mulighed for at kunne koble flere dokumenter sammen og sende ind til godkendelse. Og det kan der være en hel del fordele ved. Det kan være for eksempel, at man som medarbejder arbejder på et specifikt projekt og ønsker at samle alle de her ting, der nu har været af udgifter og kørsler for ugen og sende det ind fredag eftermiddag. Så får medarbejderen et overblik over, at de har husket det hele, og godkenderen har det fulde overblik. Og det skal jeg nok også lige vise, når jeg lige får oprettet nogle forskellige dokumenter. Herinde under åbne, der ligger de dokumenter, som de er i gang med at håndtere, som de ikke har sendt ind endnu. Men der ligger også kreditkort, transaktioner, hvor der er dannet en udgift. Så de her 3, der ligger her, det var dem, der er blevet dannet ud fra transaktionen. Medarbejderen får løbende notifikationer herude på appen om, at nu er der nogle udgifter, du skal håndtere, eller nu er der noget, der er godkendt. Så de får løbende en opdatering på, hvad der er sket med deres dokumenter.
Men hvis nu jeg går ind og kigger på, denne her, så kan I se, at det hele det er udfyldt. Så det eneste, jeg egentlig mangler som medarbejder, det er lige at koble en kvittering på. Og det har jeg mulighed for at, nu skal jeg lige gå tilbage igen, sorry. Løbende, så kan medarbejderne tage et billede af deres kvitteringer og gemme dem inde i appen. Så de behøver altså ikke at gå og samle dem alle sammen i deres taske, eller lægge dem på skrivebordet, eller hvor de nu ellers gemmer dem. Dem kan de lægge ind her løbende. Så her lægger alle de kvitteringer, som jeg løbende har købt noget på, og så venter de derinde, indtil jeg skal håndtere dem. Jeg hopper lige herinde igen på denne her. Når jeg går ind og vælger, det er de gemte kvitteringer, der ligger herinde. Jeg kan også godt vælge at gå ind, hvis jeg ikke har fået taget et billede, og tage et billede med det samme, eller jeg kan finde den i min kamerarulle. Kamerarullen er som regel et godt mix af alle mulige forskellige ting, så det vi ser, det er, at de fleste synes, det er smart at tage et billede af kvitteringen og lægge den herind. Så nu går jeg ind på min liste, og så går den faktisk allerede ind og scanner de dokumenter, som ligger herinde, og siger, hov, der ligger en udgift her, og denne her kvittering, den kan vi se, den passer sammen med. Så er det ikke den, du vil vælge? Og det vil jeg gerne, så den kobler jeg på. Så er der umiddelbart ikke flere felter, som jeg skal udfylde herude. Men igen, som jeg viste inde på konfigurerede felter, jamen I kan vælge, hvilke felter der skal være der, om de skal være obligatoriske, hvilken rækkefølge de skal ligge i. Så den rækkefølge, I vælger inde i Business Central, det er også den rækkefølge, der bliver vist for medarbejderen. Men nu sidder jeg som medarbejder og tænker, den her, det er jo både hotel og der er jo også noget morgenmad på. Så jeg vil faktisk gerne lige hjælpe økonomiafdelingen og fordele det her på nogle linjer. Så jeg kan gå ind og dele den her op i flere linjer, og det kan jeg gøre på beløb eller procent, så det her det kan også bruges til at hvis det skal fordeles på forskellige projekter, forskellige afdelinger, alt efter hvilke felter der er tilgængelige. Men i det her tilfælde, der vælger jeg, at det er på beløb, fordi de $25, det var morgenmad, som er inkluderet. Så den lægger jeg lige på befordring. Nej, det var ikke den, jeg skulle have. Ikke befordring. Fortæring, det var den, jeg skulle have. I kan se, at vi har også lagt sådan nogle små ikoner ind, og dem kan I også selv vælge. Der er en liste over i sådan nogle små, images, I kan lægge ind her, så det bliver nemmere. Så gemmer jeg den her. Og så trækker den automatisk de $25 fra totalbeløbet herop og lægger resten på den første linje. Så den står stadigvæk som som hotel. Nu kommer den faktisk og siger til mig sådan, du har faktisk en matchende udgift med samme beløb. Vil du slå disse to udgifter sammen? Så det vil sige, at den går faktisk også ind og tjekker, hov, du er allerede i gang med at lave noget på en anden udgift her, som ligner den her. Vil du ikke bare slå dem sammen? Og det vil jeg egentlig gerne. Sådan. Og så ligger der en fordelingslinje hernede. Så nu er den klar til afsendelse. Så den sender jeg lige ind. Okay. Jeg prøver lige at gøre det igen her. Jeg ved ikke, hvorfor den lige nu... Jeg håber ikke, der er nogen, der sidder og laver et eller andet på mit demo-miljø lige nu. Sådan.
Godt. Så ligger den her nu. Jeg har ikke sendt den ind endnu. De andre bilag, som ligger herinde, jeg har blandt andet startet på at lave en rejse eller en afregning, og det er en af de her eksempler på, at jeg har oprettet en, fordi nu arbejder jeg på det her, der hedder projekt A, og herinde kan jeg oprette udgifter, kørsler og diæter, igen hvad der er tilgængeligt, hvad I har slået til, men jeg kan faktisk også herinde gå ind og lægge nogle af de her udgifter, som jeg ikke har sendt ind endnu, dem kan jeg faktisk koble på her. Så dem kan jeg lige koble på her. Og så kan jeg lige gå ind og tjekke, om der er noget, som lige mangler at blive vedhæftet et bilag. Det var der på den her. Hvis jeg mangler det, så vil systemet automatisk komme og sige til medarbejderen, hov, der er noget, der mangler, og vise, hvilket dokument, der mangler noget på. Nu gemmer jeg den her, fordi jeg skal faktisk lige tilføje en kørsel også. Der har jeg en liggende her, så den vil jeg godt lige have på her. Så jeg kan løbende sidde og tilføje dokumenter herinde. Og nu siger jeg så, at jeg er jo faktisk færdig med den her, så den vil jeg gerne sende ind. Så de kan både oprette nye dokumenter, de kan tilføje dokumenter, som de er i gang med, eller har blevet oprettet via transaktionerne. Hvis de opretter udgifter herinde, som er vedrørende en transaktion, så vil den også, ligesom den gjorde inde i Business Central, så vil den faktisk koble den sammen, fordi den kan se, der ligger en udgift på en afregning. Og på afregningen kan jeg også lægge nogle ekstra felter på herinde. Hvis nu jeg arbejdet på det her projekt, så vil jeg måske gerne have job og task på den her. Men nu sender jeg den her ind. Ja, det gør jeg. Et eller flere af dokumenter er ikke klar. Okay. Så her kommer den altså lige og siger til mig, der er et eller andet her. Jeg mangler lige en beskrivelse. Sådan. Så gemmer jeg lige den. Når nu vi kigger på kørsler, så går den ind, og hvis nu man sætter lokationen på, så vil den hente den adresse, som jeg er på. Jeg kan selvfølgelig også altid taste den adresse, jeg starter min kørsel fra. Men når nu lokationen er slået til, så kan jeg faktisk også vælge at trykke på den her lokationsknappen, når nu at jeg kommer frem til min slutdestination. Og så vil der blive beregnet forskellige ruter. I det her tilfælde, der er ikke kørt så langt, kan jeg se, men der er det Google Maps, som ligger herinde bagved, så den vil beregne, hvor mange med forskellige ruter der er, og så vælger jeg den rute, jeg kører. Jeg kan også lægge nogle via-punkter på, hvis nu jeg for eksempel er ude og besøge flere kunder samme dag, så i stedet for at lave 3-4 enkeltstående kørsler, jamen, så kan jeg bare lægge de forskellige stop, jeg har haft på dagen på, og så bliver det bare en kørsel. Det kunne godt være, at jeg lige skulle køre lidt længere her. Jeg kan lige skrive Slagelse sygehus, det var dernede, jeg havde et projekt, og så kan I se, der er 2 ruter her, så jeg kan så vælge, hvilken tur jeg vælger at køre. Sådan. Så er den også klar. Når nu jeg laver kørsler, så kan jeg enten vælge bare at gemme den her, eller sende den ind. Nu siger den gem, fordi det er en afregning. Jeg kan også gemme den her, sende den her, og så oprette en retur, så vil den hjælpe medarbejderen med at udfylde nogle af alle de her ting, som jeg allerede har på denne her. Så den vil bare vende den om fra Slagelse sygehus til Vesterbrogade 3. Eller hvis jeg skal videre fra Slagelse sygehus og oprette en ny kørsel, som jeg gerne vil have oprettet, så kan jeg vælge gem og fortsætte fra. Men nu vælger jeg bare gem. Og igen, der står gem, fordi det er en afregning, ellers så vil der stå send. Så nu prøver jeg lige at sende igen.
Okay. Hvad er det, der mangler? Nå, det er den der mangler stadigvæk. Så den burde jo så ligge her. Det gør den så ikke. Okay, jeg gemmer den her. Der er et eller andet med den her, der lige driller. Så den gemmer jeg lige. Men vi kan godt se den inde i Business Central, uanset hvad. Lige for at vise i forhold til det her med feltafhængighederne, jamen så er der de her forskellige udgiftstyper. Nu har jeg en Tesla faktura her, og der har jeg været inde og opladet min bil, så der er noget strøm på denne her. Så når nu jeg går ind og vælger udgiftstypen, elektricitet, den ligger der. Så kan I se, så kommer der lige et ekstra felt på herinde med kilowatt. Og hvis ikke den læser, nogle gange, vi har stadigvæk nogle kvitteringer, som den ikke måske altid læser helt nøjagtigt. Men det arbejder vi løbende på. Vi har løbende kontakt med dem, som scanner kvitteringerne. Så det opdaterer vi hele tiden i forhold til det. Så der kan jeg så lige gå ind og sige 20 her. Og så kan jeg sende den ind. Så på den måde, så har vi forberedt for i forhold til ESG-afregningen. Hver gang jeg sender dokumenter ind, om det er den ene eller den anden type, så vil jeg altid kunne se alle dokumenterne herinde. Og jeg kan også herinde se, hvor langt de er i processen. Så jeg kan se her, okay, de her, de er blevet afsendt, men de afventer godkendelse. Denne her er godkendt, og denne her, den er faktisk gennemført. Så herinde kan medarbejderen hele tiden følge med i dokumenterne, hvor langt de er kommet. I forhold til udgifter, som er tilbagevendende, så har jeg sendt en kvittering ind tidligere på den der hedder Food Market. Så når nu jeg går ind og vælger denne her, så kan I se, så går den lige ind og scanner beløbet. Så nu går den ind og scanner beløb, valuta, bilagsdato. Men fordi jeg har brugt eller har købt noget her hos denne her tidligere, så går den også ind og kigger på, jamen sidste gang du brugte den her, og der står faktisk et kortnummer på selve kvitteringen. Det står hernede. Hvis det er tilgængeligt, så går den ind og siger, sidste gang, da det her kortnummer var på en kvittering, så var det denne her betalingsmetode, du brugte. Og det kigger den på, uanset hvor jeg har købt det, så vil den gå ind og genkende, hvilket kreditkort der står, hvilke oplysninger står på kreditkortet. Udgiftstypen, der går den ind og kigger på et mønster og siger, jamen jeg kan se, at de sidste 3 gange, du har haft den her udgift fra denne her café, eller hvor det nu er, du har købt noget, jamen der har du brugt denne her udgiftstype, og det er fortæring. Så på den måde, så bliver medarbejderen hjulpet rigtig meget. Men hvis der ikke er et tydeligt mønster, så udfylder vi ikke noget herinde i appen, fordi det er for farligt, at det bare bliver udfyldt, fordi så tvinger man ikke brugeren til at tage stilling til det. Så den sender jeg også lige ind. Og så hopper jeg over i Business Central. Nu kan jeg godt tænke mig at se alt det her, der er blevet sendt ind af medarbejderen. Så herinde ligger der nu en afregning, og det er den, som stadigvæk ligger ude hos Christel Poulsen, fordi at hun er ikke færdig med at behandle den her. Men jeg kan altså stadigvæk gå ind som økonomiansvarlig og gå ind og se, jamen, hvad er det egentlig, at
de forskellige dokumenter, der ligger herinde. Jeg kan også se kvitteringerne, der ligger herinde. Jeg kan se kørselen og hvilken rute hun har valgt herinde. Så jeg har adgang til at kan se al information, og det er præcis det samme, som godkenderen kan se. Så uanset om man er godkender eller bruger admin inde i Business Central, jamen, så vil det være det samme, der er synligt. Så nu går jeg lige over i godkendelsesdelen. Og det her, det er sådan, det ser ud, når jeg går ind og kigger på godkendelsesdelen inde i Business Central. Det her, det er en diæt, så der er ikke noget bilag på, men jeg kan gå ind og se alle detaljerne her, og så kan jeg gå ind og se, jamen, hvad er det medarbejderen har valgt af forskellige diæter, og hvad er beregningen på det. Så der har jeg mulighed for at kan se det hele, og så kan jeg egentlig gå ind og sige, jamen, den er godkendt, den her. Så godkenderen kan se al information, både inde i Business Central, men også inde i godkendelsesportalen. Og det var det, jeg tænkte lige at vise. Nu skal jeg lige ud af den her, fordi jeg skal lige have opdateret siden. Går jeg lige ind i den igen. Og så kan jeg lige gå ind i godkendelsesportalen og vise, hvordan det ser ud derinde. Herinde, hvis nu jeg også havde Document Capture installeret, jamen, så vil der stå køb heroppe. Her har jeg så mulighed for at kunne godkende alle dokumenterne. Og hvis jeg går ind og kigger på denne her, hvis nu den lige vil åbne. Sådan, så kan jeg se bilaget. Jeg kan se, hvor meget er det i den valuta, som købet er foretaget i, og i den lokale valuta. På kreditkort, der er det kreditkortet, altså bankens valutakurs, der er gældende. Hvis det er private kort, så er det den valutakurs, som I har lagt ind i Business Central, der beregner den. Så den kan jeg så godkende. Hvis jeg afviser den, så kan jeg gå ind og give en kommentar, og så bliver den sendt tilbage til medarbejderen, og så vil de få en besked om, at nu der er en udgift, der er afvist, og den vil ligge ind under åbne. Jeg kan også sende den videre til en anden godkender, hvis nu at det var en anden, der skulle godkende det her, men fordi nu er den sendt automatisk til mig, fordi det er det flow, der er sat op. Eller jeg kan sætte den på hold og godkende, eller jeg kan bare sætte den på hold. Men jeg vælger at godkende den her, og så kommer de andre automatisk op som den næste, der skal godkendes. Og denne her, den ser også fin ud, så den kan jeg også godkende. Så al information er tilgængeligt for godkenderen. Nu skal jeg lige ind i Business Central igen. For jeg vil godt lige vise jer inde på godkendelsesportalen. Det er jo den anden, den browser portal, hvor de har mulighed for at kan sende dokumenter ind. Og her linker vi faktisk imellem mobilappen og godkendelsesportalen. Så har de gemt dokumenter inde i appen, jamen så kan jeg se dem herinde. Så de samme dokumenter, som jeg så inde på min mobilapp, der lå inde i kvitteringsoversigten, dem kan jeg også se herinde. Så man kan også vælge at uploade dem der, og så fortsætte med at lave dem herinde på browseren, hvis nu man synes, det er smartere at gøre det. Og det samme som på appen, jamen der går den også ind og læser kvitteringen og udfylder al den information, den kan genkende her. Og så kan jeg lige gå ind og vælge denne her. Sådan.
Nu kan I se her, jeg har ikke fået sat det op i en særlig god rækkefølge, de her opgavenumre og sagsnumre, som jeg havde koblet på. Det skulle jeg lige have flyttet ned til ned under de andre oplysninger her. Og i og med, at de ikke står med rødt, så betyder det, at de ikke er obligatoriske. Så jeg kan sagtens sende ind uden dem. Hvis nu jeg gemmer den her. Det var ikke det, jeg vil. Jeg vil der. Jeg skal lige over min app igen. Sådan. Måske skal jeg lige synkronisere. Jeg tror lige, jeg synkroniserer. Synkroniseringen, som jeg laver her, den gør jeg manuelt. Og det er, fordi jeg gerne vil vise tingene med det samme. Men det bliver lagt ind i jobkøen. Og så kører det automatisk 1 til 2 gange om dagen. Så det er ikke noget, hverken økonomiafdelingen, som arbejder inde i Business Central, eller medarbejderen behøver at sidde og gøre manuelt. Det kører rigtig godt for mig her. Der var den. Nej, nu skriver jeg det igen. Sorry. Jeg tror lige, jeg slår den her på. Sådan, jeg skal nemlig lige ind og vise appen her. Så går jeg lige ind og laver en synkronisering her. For det jeg lige vil vise, det var, at nu har jeg oprettet den her udgift ude på expense-portalen, men den kan jeg altså også se her. Så alt bliver ligesom koblet sammen, så informationen er tilgængelig både på appen og på expense-portalen. Yes. Nu driller den mig lidt, så nu skal jeg lige tilbage til Business Central. Det som I har mulighed for herinde, det er jo, at når I kan se alting herinde, så har I altså også mulighed for at gå ind og ændre på nogle ting herinde, inden at det bliver bogført. Og det er simpelthen nogle rettigheder, som bliver sat op på jer som administrator herinde, at I har mulighed for at kan gå ind og ændre nogle ting. Nu ligger der nogle dokumenter, som er klar til bogføring, og det kan godt være, at jeg lige skulle gå ind og tilføje noget her. Så jeg kan gå ind og sige, at jeg vil gerne lige have koblet et sagsnummer på her. Nye kontormøbler. Og så skal jeg lige have valgt den her. Den sletter lige det der. Jeg tager den her. Og jeg kan faktisk også sætte den til, at den skal bogføres som fakturerbar. Det vil sige, at jeg vil gerne videre fakturere den her til kunden. Så I har mulighed for som administrator, bogholder, at kunne gå ind og ændre alle de felter, som ikke er gråmarkeret. Så det har I mulighed for at gå ind. I kan også se, at udgiftskontoen, som er koblet på udgiftstypen, ligger herinde. Så der kan I også gå ind og ændre her, eller I kan lægge en anden momsproduktbogføringsgruppe på, hvis der lige i det her tilfælde skal håndteres anderledes. Men ellers, når det er klart, jamen så kan I gå ind og bogføre. Det I har mulighed for her, det er, at I faktisk også kan gå ind og vise bogføringen. Så I lige kan tjekke, og det er måske primært de første par gange, når I har sat det hele op, lige gå ind og tjekke, at bliver det nu bogført de rigtige steder, og så kan I gå ind og se det her på finanskontoen. Og kreditoren, det er medarbejderens kreditorkort, som der bliver bogført på her. Så alt det kan I gå ind og tjekke, inden I bogfører. Og så kan jeg ellers gå ind og sige bogfør på denne her. Jeg vil faktisk også lige vise en kørsel og få den bogført. Der ligger en her, som er frigivet. Og den vil jeg egentlig gerne lige bogføre, fordi så vil jeg gå ind og vise jer, hvor det er, I kan se de her kørsler, som skal bruges til udbetaling på
lønnen. Kørselsgodtgørelse. Der. Så vi har simpelthen lavet en rapport herinde, hvor I kan gå ind og sige, i stedet for at vælge afstanden, så kan jeg vælge beløbet. Og så kan jeg gå ind her på Christel Poulsen. Nu er det kun hende, der har sendt ind. Men der kan I se, at den er blevet bogført. Det betyder, at den er blevet registreret. I det her tilfælde har vi sat op, at vi ikke vil ønske at bogføre i finansen, fordi den skal bogføres på et senere tidspunkt, efter lønkørselen er kørt. Og den mangler en afregning. Og det er lige så snart, at I vælger at afregne herinde, så er det, når I kører lønkørselen, så kan I gå ind og vælge afregn, og så vil den blive markeret herinde, så man nu er den færdigbehandlet. Så på den måde har I adgang til at kunne se, hvad det er, der skal udbetales via lønnen. Og I kan også eksportere den til Excel her. Tiden løber hurtigt. Der er rigtig mange ting, I selv har mulighed for at kunne sætte op herinde, alt efter hvilken proces I har, og hvordan de forskellige dokumenter skal håndteres. Så jeg ved ikke, om vi skal kigge på, om der har været nogle spørgsmål undervejs, Christina? Jamen lad os da endelig lige samle op her. Der er kommet 2 spørgsmål. Det er nogen, der lige har været der lidt på forkant, så jeg tænker, du måske lige har været inde over det, men lad os lige få samlet op, og det kan være, du har noget at tilføje. De